Kære Poul Erik, så blev det din tur til at gå på pension. Og hvor har vi glædet os. Nej. Det er en kontant og ærlig, men også varm og kærlig kollega, der nu har haft sidste arbejdsdag i HRB. Poul Erik Kær, chefen for boligudlejningen, fik igen med samme mønt, da han takkede af, og der var ærlige og kærlige ord med på vejen. Og alt det her samlet under en hat, det du har lavet i HRB, det har vi været rigtig glade for, og det er noget af det, jeg vil huske dig for. Det er sikkert noget af det, du... Tisse, men det gør det jo så tit. Derfor må vi hjælpe ham, den stakkels mand. Sådan er jo. Så vil jeg sige alle sammen rigtig hjerteligt tak for alle gaverne, som jeg ikke har fået studeret i detaljer nu, men det vil jeg gøre, når jeg kommer hjem. Jeg har mit lille barnebarn med til at hjælpe med at bære. Ja. Og så håber jeg for alle sammen, med den spændende udvikling, hvor jeg er i gang med, Vejen, Engelparken, Seniorbofællesskab. Det går bare derudad. Held og lykke fremover til jer. Og tak fordi I kom.